Velkommen tilbage til Paradise After Dark. Senere der sidder Jakob, Mette og Regitze klar til at svare på jeres spørgsmål i Seernes Pandora. Juhu. Men først, der skal vi altså se, hvad der skal til for at være en rigtig drengerøv. Mette og Tina, de var jo på drengerøvsdate i dag, men ellers har det jo været Nick og Darkans mantra igennem hele sæsonen, det der med at være en rigtig drengerøv. I hvert fald, hvis de selv skal sige det. Vi tog med Nick og Darkan hjem til Nick i Kolding for at efterforske lidt. Velkommen til Drengerøvskolen. Det er så min crib. Jeg skulle ikke ud noget særligt, men det eneste, man har brug for i den her verden, det er sgu lidt film til hygge med tøserne. Lidt boost til senere. Ja, og så er det vigtigste, det er selvfølgelig en god stor seng til at rive nogle damer rundt i. Og så en god alfa dog homie til at lave bedste sammen med. Det er også vigtigt, at man kører den gode stil, når man skal ud og kigge på damer. Så vi har fundet lidt frem til jer. Altså, vores stil er simpelthen, at t-shirtene, dem tager vi frem, og vi smører ærmerne op, helst 2-3 gange, så det giver et mere drengerøvslook. Nogle Converse, det er jo tidsløst, så det kan man altid bruge. Vi kører altid med total baggy stilen, hvor hængerøven hænger ned omkring knæerne, så det er det, vi bedst kan lide. Smykker er vigtigt, det er vigtigt. Ja. God bling bling. Drengerøv, hvad er det? Drengerøv, det er damer og det er stil. Det er damer og stil, men det er fandme også benzin, spænding og fart, mand. Helt enig. Så er vi kommet til Kolding Storcenter. Yes, det er hjembyen. Det er hjembyen, og herude der kigger man på damer. Specielt om lørdagen er de gode. Om lørdagen? Ja, så nu vil vi se, hvad vi kan finde rundt omkring. Se om vi kan finde nogle snacks. Ja, det bliver vi nødt til. Men nu siger du lørdag. Hvorfor er vi så en onsdag? Det var lige, hvad der passer bedst ind, jo. Ja, okay. Du er her nu, og der er også snacks om onsdagen. Det der, det er definitionen af en snack. Ja, det vil jeg nu også sige. Det glæder os til sommer. Lyshår, blå øjne og gode stænger. Hej du. Hej. Jeg skal efterlyse en ven. Hun hedder Snack af lyshår og stor røster. Snack. Snack? Godt. Snack? Snack, ja. Vi hører Sandværdskommissionen. Snack kom til Sandværdskommissionen på Stortorv. Det var Snack, der kom til Sandværdskommissionen på Stortorv. Hvor er det perfekt. Tak for det. Tusind tak for det. Ja, det er godt. Cool. Skal du se Drengerøvslejr? Drengerøvslejr? Ja, show me, to sekunder. Hej. Hej. Jeg skal lige høre, tror du på fortrydelse? Ja, det kan da godt være. Det gør det. Det er fordi, at skal vi have 20 kroner på at få dine patter til at hoppe, uden at røre dem? Det tror jeg sgu ikke, det kan. Ej, hvad har du gang i? Okay, her er en 20'er. Stilet. Og ja, vi vil takke af for Drengerøvskolen og sige tak for i dag. Jeg håber sgu, I kan bruge det til noget. Der fik vi